Så kører vi hjemme, drenge. Så kører vi hjemme. Det er bord egentlig. Det er bord egentlig. Må der lige skrue op på den bas. Michael, skru ned på den bas. Der er ingen lyd på det. Nå, det er film. Okay. Ej, kæft, det er dumt. Kom on. Nå, det er det. Ned på den bas. Kom, Alex. Ja, det er bare helt vildt godt, den der lampe, der lyser der, hvor der står ABS, ikke også? Det er eksklusivt. Jeg kan blive ABS. Måske, hva'?